er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Diablo. Miley Cyrus og Dua Lipa her på det nye nummer Prisoner. Nu skal det handle om bokseklubben Rollo, der er kommet med i et nyt projekt, som Parkinsonforeningen og Dansk Boksunion de står bag. Det hedder Rock Steady Boxing, og det er med fokus på Parkinson. Patienter skulle jeg egentlig sige, folk med Parkinson, den her forfærdelige sygdom, hvor det jo egentlig studier fra USA har vist, at ja, boksning måske egentlig kan have en positiv virkning på patienter eller folk med Parkinson. For at blive lidt klogere på det her nye projekt, som få klubber i Danmark er en del af, så har jeg nu fået besøg af de to trænere, Anne-Katrine Langkær og Thomas Hansen. Velkommen til. Tak skal du have. Tak for det. I første omgang, hvordan kan det egentlig være, at Rollo er blevet en del af det her projekt, som ja, i alt 6 klubber herhjemme i Danmark er en del af? Rollo de har taget det her projekt til sig, fordi vi i starten af året blev gjort opmærksom på, at DABO havde taget projektet til Danmark. DABO, det er Dansk Boksunion. De havde taget projektet til sig, så de havde mulighed for at uddanne nogle trænere rundt i Danmark. Det får en i vores klub nys for, og fremlægger det for blandt andet mig og Anne-Katrine. Og kvæg vores sundhedsfaglige uddannelse, synes vi, det var kanon unikt at kunne løfte i sammen med, at man har en kæmpe passion for boksning. Og vi ved, at den hårde fysiske træning har en fantastisk effekt på Parkinson og kan sætte det lidt i stampe. Og når der så er lavet studier på, at vi kan bruge boksning til det og vores koordinationstræning osv., så er det jo fantastisk. Ja, fordi Anne-Katrine, kan du ikke gøre mig lidt klogere på, hvad er det helt præcis ved boksningen, det her studie har vist, er godt for folk med Parkinson? Jamen, det har vist, at den måde, man træner boksning på, og den måde, man bruger kroppen på, styrker alt det, der egentlig kan begrænse ved Parkinsons sygdom. Fordi i boksning, der har man rigtig meget fokus på rotationer i kroppen, og styrker balancen, og der kan boksning bare det, at man kan ligesom give en melding, og det skal udføres, og tage det step by step. Og så det her med, at boksning også er en hård, effektiv træning, det har også haft god effekt på Parkinsons sygdom. Altså man kan ikke behandle, eller man kan ikke... Man kan ligesom prøve at mildne symptomerne, ikke? Ja, man kan bremse symptomerne på Parkinsons sygdom. Men hvad får klubben ud af at være med i det her projekt? Man kan sige, at klubben får overhovedet ikke noget profit ud af det, udover at det er et fantastisk unikt projekt, at vi kan tage til Sydfyn og faktisk hele Fyn, fordi vi er den eneste klub. Vi står egentlig på en uberørt grund. Vi ved ikke helt, hvad det er, vi går ind til, udover at vi kender til sygdommen, og vi kender en masse til boksning. Så grundlaget, det skal jo vise sig. Klubben får det ud af det, at vi kan give den her gruppe af borgere en fantastisk del af Rollo-familien. Det er et fantastisk sammenhold, vi har i klubben, og alle sammen en stor familie. Man kan gøre dem til et klubmedlem, i stedet for at gøre dem til en patient. Og det synes vi er kanon unikt, og ligesom kan kalde dem for klubkammerater. Og når deres hold det slutter, så ruller vores kamphold ned i boksklubben, og man kan sige, at det sammenhold, at vi kan give alle de unge mennesker på kamphold, det kan vi nu også give her. Fantastisk. Og det her projekt, det er noget af det, vi snakker videre om lige efter Mickey Skeel og I Like I Used To. So you laughing, you looked happy. Hvor jeg fortsat har besøg af Anne-Katrine og Thomas nede fra bokseklubben Rollo, der er gået med i det her unikke projekt, kan vi jo godt kalde, som en af 6 klubber i Danmark, hvor man forener folk med Parkinson, der skal boksetræne, fordi det simpelthen har studier fra USA viser, at det kan faktisk have en positiv virkning på de her mennesker. Det er jo egentlig et projekt, som I har været en del af i ja, et halvt års tid, men så kom den her forfærdelige sygdom, corona, jo, og ødelagde lidt det hele. Thomas, hvor stod I egentlig henne der tilbage i foråret? Var I egentlig klar til at sætte gang i holdet? Vi stod et par dage fra at købe flybilletter, hvor vores statsminister valgte at lukke hele Danmark ned. Så vi skulle egentlig bare have konfirmeret, om vi skulle til Irland eller vi skulle til Norditalien og tage kurset sammen med nogle kursusholdere fra USA osv. Så vi var meget langt. Vi var faktisk ved at springe ud fra vippen. Og så kom der så den her coronaen, som ligesom satte en brav stopper for det hele. Men Anne-Katrine,
Hvorfor har I egentlig valgt, og I er jo de eneste to lige nu, der er uddannet Parkinson, uddannet nede i boldklubben, eller boldklubben, i bokseklubben Rollo. Hvad har I gjort jer tanker, inden I sagde ja til at tage den her uddannelse? Jamen, jeg tror, at kvæg i vores profession har vi begge to haft en interesse og gjort nogle tanker i, at hele den her kombination vil give rigtig god mening. Og lidt ligesom det, Thomas sagde før, at hvor, det kan godt være, at vi står med et lidt ukendt fundament i forhold til, hvad vi går ind i, men vi har bare en forudsætning, der hedder, at vi har en erfaring og en viden kvæg vores profession, men og så har vi vores erfaring og vores viden som boksetræner. Så det er egentlig det, der har ligesom altså, sået frød, og så er det jo bare gået stærkt derfra med at komme til kursus og blive certificeret træner til at kunne starte det her hold op. Ja, for så fik I jo også sagt tidligere, at efter at jeres tur til enten Irland eller Italien den blev aflyst, så tog Dansk Bokseunion så den her op og sagde, vi skal stadig have det op at stå herhjemme. Hvordan foregår den her uddannelse, I så har været på? Jamen, den foregår sådan, at DABU, vores union, har udvalgt de her klubber, som du har nævnt. Og det er egentlig et projekt, de vil køre til med 2022, og så sammenfatte, hvor mange klubber, der så inden kommer med på, med på den bølge der. Jamen, hvordan de har tænkt sig at køre det, tænker du? Nej, jeg tænker med den uddannelse, I to har været igennem allerede nu. Fordi altså, I er jo begge to trænere hjemme i Rollo, men der er vel noget andet, man lige pludselig skal tage hensyn til, når det er folk med Parkinson? Ja, altså nu har jeg jo selv engang bokset og har kamphold dernede. Og når jeg skal lære en bokser at stå på benene, så vil jeg rigtig gerne have, at han står forberedt. Det er en mindre slagflade, og dermed mindre point til modstanderen. Det er helt omvendt verden ved en borger med Parkinson, og det er det fordi, at deres sygdom gør, at de falder forover. Rimelig progressivt. Så vi skal arbejde modsat. Vi skal arbejde helt opretholdt hele tiden og udspænde vores hoftebøjer, udspænde vores overkrop osv. Så vi skal hele tiden tænke modsatrettet. Når der vi sætter bokser i gang med træning, så er der oftest også noget koordination og balance, vi forventer, de kan. Og det forventer vi også, at Parkinson-borgerne ikke kan. Så det er jo bare det, vi skal huske på, når vi sætter i gang med øvelserne osv. Og det er vi helt klar til. Så det kommer også til at være noget af en omvæltning for jer begge to som træner, og det snakker vi videre om lige efter Aura med Sunshine. Så i studiet har jeg fortsat besøg fra bokseklubben Rollo. De to trænere, Ane, Katrine og Thomas, de er stadig med, fordi vi har fokus på det her nye, unikke projekt, som Rollo er en del af med fokus på borgere med Parkinson, der kan komme ned og boksetræne for simpelthen at få det bedre i hverdagen. Og nu fik du snakket om lige før, Thomas, det her med noget af alt det, I har lært på uddannelsen, hvad I er blevet instrueret i. Men det handler vel også meget om, Anne-Katrine, det her med, at I skal måske også vende lidt til den måde, I er verbale på, altså måden, I instruerer på, skal være opmærksom på det? Ja, det skal vi. Altså, det skal vi rigtig meget. Vi skal jo tænke omvendt i rigtig mange situationer, når vi skal til at have sådan en træning med borgere med Parkinson. Fordi at det, vi har erfaring med som trænere lige nu, det er jo det originale boksning. Og vi skal jo til at tænke omvendt ved både, hvordan man fysisk står med kroppen, hvordan man giver en besked. Det er bare det er alt fra at vil have hver enkelt til at udføre en bestemt ting, der skal man for at tilgodese deres sygdom, og der, hvor de er kognitivt i forhold til at dele aktiviteten op i flere dele, så de kan udføre det step by step. De kan ikke tage, der skal vi tage hensyn til, at de måske ikke kan tage imod en hel ordre, ligesom vi lige nu er vant til. Og vi skal også til at træne stemmetræning, for det er også en af de kendetegn ved Parkinson, at over tid vil den blive lavere og lavere, uden at personen måske vil registrere det. Så der kan vi også gøre en indsats der. Og så skal det vel også siges, at selvfølgelig der er fokus på alle de her bevægelser, I som bokser og laver til træning og så videre. Men det er jo ikke med formål om, de skal i kamp. Det handler ligesom meget om, at jeg kommer ned og laver de her bevægelser, og så føler man en del af et fællesskab. Helt sikkert. Der er ingen, der kommer ind med et blåt øje. Der bliver ikke udvekslet slag på hinanden. Vi bruger vores boksbevægelse, vi bruger vores krydskombinationer, vores balancetræning og vores igangsætningsøvelser, som Parkinson er rigtig, rigtig godt af.
Og så er det jo simpelthen det her med, at en borger med Parkinson kan sige, jeg skal til boksning. Jeg skal ikke ned i et kedeligt fitnesslokal og træne. Jeg skal til boksning. Det er det, blandt andet, jeg selv har haft glæde af i rigtig, rigtig mange år i boksklubben Morlo. Så det er jo egentlig det, der hele fundamentet for det her. Det er det sociale, og man får en masse klubkammerater, som man ikke givetvis får i et fitnesscenter. Og så skal jeg jo også høre lidt til, altså igen, det hele er blevet udskudt lidt på grund af den her virus, der jo haver rundt i hele verden, men I forhåber på at kunne starte op i løbet af 2021, foråret 2021. I holder et åbent hus, som det ser ud lige nu, forhåbentlig, den 5. januar. Hvad har man af forhåbninger og forventninger til, ja, til både det her projekt, men også det åbne hus? Vi håber på at kunne invitere til åbent hus den 5. første. Ved en firetiden med boksklubben, og det var egentlig tiltænkt, at det både skulle være for borgere med Parkinson, men også for pårørende, for simpelthen at sprede ordet og det gode koncept. Forhåbningerne, vi går meget på listefødder. Vi forventer selvfølgelig, at der kommer nogen, men vi vil ligesom støbe holdet ud fra, hvad fundamentet er for, når det er, vi kommer ind i foråret. Men vi forventer at starte op fra hver tirsdag kl. 16 til kl. 17 i det nye år. Og så simpelthen udvide, hvis det er et behov, og vi er helt klar til det. Og så her til allersidst, nu har I været herinde og snakket lidt om det her nye spændende projekt. Hvis man nu gerne vil vide mere, og hvor skal man henvende sig? Er det bare at tage fat i formanden nede i Rollo og sige, jeg har hørt om det der Parkinson-hold i start op? Hvis man vil vide mere, så er der rigtig, rigtig meget online på vores hjemmeside www.phorlo.dk, men vores Facebook er også rigtig vel opdateret. Man er selvfølgelig også velkommen til at skrive til vores formand, men ellers så vil det hele blive smidt op løbende derinde, og mig og Anne-Katrine, vi vil også være en aktiv del af det her, for det er ligesom, kan man sige, os, der har taget konceptet til os, så vi skal også nok være rimelig online hele tiden. Så vil jeg sige mange tak, fordi I lavede vejen forbi den eftermiddag, og så må jeg have rigtig meget held og lykke med det her projekt. Det bliver spændende at følge. Tusind tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.